Sådan der. Skal jeg bare ploppe løs, hvis vi kører sidst? Ja, gerne. Det gør vi. Kommer der en blød højre her. Så giver den lidt ned i fart her. Så kommer vi i en anden gear højre her. Så over mod venstre, så går den 90 grader til højre her. Så igen bare hold over i højre side her. Sådan der. Så var prioriteten at styre ind mod Apex her. Så går den 2 gange til højre her. Her skal man have den lidt ned i fart. Så bremser du ned her. Styrer ind til venstre. Bremser lidt ned igen. Og højre. Det kan du godt se. Og her er det bare at holde jævn fart gennem de 2 sving her. Venstre og højre. Venstre køen her skal bremse lidt ned. Og så over til venstre, hvor motorcyklen er. Og så styrer til højre. Ja. Og så lige ud ned venstre. Der kan det bare lige ud. Og ellers er det den her top, hvor man faktisk kan komme op og flyve. Og så gå højre her. Hvad er der sket? Ja. Hvad er der røget af der? Ja, hvis man overkoger den dernede, så kan man godt lige ramme ud. Det kan godt være, at den bare går i stykker. Nå. Men ind i venstre kogen, og så ellers bare lige ud. Så kan du lige her, kan du se helt op til venstre, hvor du går til venstre. Så kan man bremse ned op ved trekantede skilt. Fortsæt helt hen til enden af kogen over i venstre side. Så styrer ind. Og ud igen. Her går det der zigzag ned igennem skoven, og så er det også bare lige ud. Men der kan man også få rigtig meget fart på. Ned for enden går den venstre opad, hvis den kommer pres. Og op for enden går det skarpt til venstre. Så bare holder ud til højre. Og så styrer ind. Her. Og så lige ud. Bremser ned. Styrer ind. Her. Og så kører du lige ud op til den gule. Og styrer ind her. Her er der også rigtig mange, der kører ind. Ja. Det tror jeg fandme gerne. Og så er det lige ud. Og så her, hvor du ikke kan se vejen længere, så går den svagt til venstre. Her. Så skal man lige holde farten en lille smule nede. Det er så. Skal ud. Nej, det gider vi ikke. Og så bare ned her, og så styrer skarpt ind til venstre. Og højre lige efter. Og så ud og i venstre side. Og så går den højre her. Og styrer ind her. Og herovre i højre side. Der går den venstre højre, og der kan man køre lige igennem. Så kommer der sådan en række bløde højre sving.
over til venstre side. Så bremser du ned her. Bremse, bremse, bremse. Bremse ned her. Og til venstre. Her kan du bare holde på, og så holde over til højre side. Så bremser du ned her. Lidt mere, tror jeg. Der er ikke meget mere at komme efter. Kom så der. Og så ind. Styr ind til venstre. Og så går den lige op i himlen til højre her. Så det er en blød venstre kurve. Hernede for enden går den skarpt til højre, så du bare holder helt over til venstre. Og så styrer du ind her. Og så knækker den lige her. Så er vi på langsiden. Der var et knæk på den, ikke? Jo, det skal nok se, når det er der. Så går den næsten lige op. Så her for enden kommer der en højre venstre, som er bløde. Og lige efter en venstre. Bare følge med vinden. Så går du efter ham, og så bremser du lige der. Og venstre. Og de blev bagved, de to der. Hold da op. Ej, det går helt galt her. Ej, motorcykel. Det så alvorligt ud. Han lå der stadigvæk. Lå han på jorden? Ja. Den er også grim, fordi der kommer et bump her. Nå, men nu er vi oppe i karusel. Og det er sådan set bare lige ud efter de der. Så prøv at se, hvor de går ind i karusellen deroppe. Karusellen, det er andengearskurven. Her. Bare bort på bremsen, og så ind i karusellen. Og den gynger godt. Åh, shit, man. Wow. Alligevel sådan lidt venstre. Så næste sving til venstre, den er lidt skarpere. Tredje gearkurve her. Så går den, så fortsætter den lige fremme, fortsætter den til højre igen. Så går den lidt venstre, så hvis du følger Corvettens linje derovre. Der. Så bare bremsen lige ud og ind. Sådan der. Og så styrer ind lige for enden af stripperne. Og helt over til højre og helt til venstre. Så bare bremsen lige ud, og så går den skarpt til højre. Her styrer du også ind lige efter striben slutter. Og så kommer den af en venstre højre, som er lidt skarp. Hvis du holder over i højre side, så kan du få sådan en god jævn linje ned mod så helt ind til venstre. Lige ud, og så lige hen over bumpet og bremse ned.
det bare lige ud. Det svinger, vejen svinger, men man kører lige ud. Så er det bare at bremse ned omkring. Ja, bare følg ham der. Det tog en lidt dårlig linje. Og så helt over til højre. Bremse ned og ind til venstre. Og igen helt over til højre. Og lidt ned, og så ned i karusel. Og så er det bare at holde den over i venstre. Ja. En der. Så lige lidt nedfra. Og så er vi ved slutningen igen. Og det var højre hele vejen rundt indtil langsiden. Hej, GT. 3 sekunder hurtigere end sidst. Er det 3 sekunder hurtigt? Ja, ja. Okay. Det bliver man fandme ikke træt af, det der. Ej. Det er, man bliver totalt vildt af det. Det er derfor, at alle folk de kører rundt med de der klistermærker, og de er sådan helt vilde øjne. Ej.